Det er mig igen. Røde orm. Nu er julen snart kun et øksekast fra døren, og de sidste par gange, jeg har været ude og plyndre butikker, har jeg lagt mærke til alt det møg, som folk de køber til hinanden. Et rivejern. Jeg skulle hellere have revet mit vikingeskib over, end at få så elendig en gave. Men hvad er det her? Rivejernsalderen. Hvis du kender nogen, der trænger til at blive revet i, så giv dem et gavekort til Det Kongelige Teater. Gavekortet, det kan købes på internet. Bliver det ikke nemmere? Så giv nu en god gave, der river de rigtige steder.